Denne uges gæster er veninder og har kæmpet en usædvanlig kamp sammen. For mere end 12 år siden blev Inger Andersen ramt af en psykisk sygdom, og siden har Lonnie Stærk Olsen haft et stort ønske om at hjælpe. Nu er de rigtig godt på vej, og jeg vil gerne byde velkommen til jer. Tak. Inger, hvordan er dit liv i dag i forhold til for 5 år siden? Jamen, det er helt anderledes. Det er som at få et helt nyt liv. Jeg var en zombie for 5 år siden, og i dag der er jeg en velfungerende kvinde. Det lyder jo fuldstændig fantastisk, og det skal vi selvfølgelig have den historie fortalt her i løbet af vores snak her. Men lad os starte med begyndelsen. Hvordan lærte I hinanden at kende? Vi var begge to friskoleforældre ude på Torsted Friskole oppe i Thy. Og der mødte vi hinanden, og kemien svingede med det samme. Og så er det vokset derfra. Ja. Og det er jo mange år siden. Hvad er det? 13-14 år siden? Eller? Ja, 14 år siden. Ja. Men så skete der jo simpelthen det, at du blev syg, Inger. Ja. Hvad skete der? Jamen, jeg fik en depression og blev indlagt på psykiatrisk afdeling i Thisted. Og så fik jeg det bare dårligere og dårligere, og endte nede i Viborg, nede på lukket afdeling der. Og du stod og så på? Ja. Ingers søn flyttede op til mig i starten af hendes sygdom, og boede hos os nogle år. Og ja, det var ikke rart at stå på sidelinjen og se min gode veninde blive syg og blive mere og mere indelukket og stængt væk. Ja. Og det blev jo faktisk værre og værre. Ja. Hvordan udviklede den sig, den her sygdom? Fordi det er over 10 år, vi snakker, altså. Jamen, jeg har prøvet det hele. Jeg har prøvet at få ECT-behandlinger. Hvad er det? Det er chokbehandlinger. Elektrochok. Ja. Og jeg har prøvet at skære i mig selv. Jeg har prøvet at blive fikseret. Og ja. Altså, du har været hele registret igennem Simpelthen. Og masser af medicin også. Meget medicin. Ja. Hvis det var, at de ikke kunne få mig til at få det godt, så fik jeg bare mere medicin og mere medicin. Hvor meget kan du egentlig selv huske fra den tid? Altså, hvor bevidst er man om, hvor dårligt man har det? Jeg kan ikke huske ret meget. Det kan jeg ikke. Man er ikke bevidst om, at man måske går som en zombie. Det er man ikke. Men hvor var du henne? Var du indlagt på psykiatrisk afdeling, eller var du hjemme igen? Eller? Jeg havde en periode, hvor jeg var indlagt i 1,5 år. Og jeg kunne så ikke komme hjem, så jeg endte på en socialpsykiatrisk bosted, hvor jeg var i 10 år. I 10 år? I 10 år, ja. Og det vil sige, der var du egentlig opgivet, eller man havde regnet med, at du ikke blev rask igen? Ja, det havde man. Og du har fået førtidspension, og der var du bare? Ja. Hvordan var det? Altså, hvordan husker du Inger fra den tid, Lonnie? Jamen, jeg husker, at jeg kiggede udefra og blev mere og mere ked af det, og følte mig mere og mere afmægtig. For jeg er den type, der gerne vil fikse ting. Og det kunne jeg jo ikke. Så i lange perioder, der havde det rigtig skidt med, at jeg blev nødt til at holde mig væk. Så jeg havde meget dårlig samvittighed over, at jeg ikke Men du kunne faktisk ikke holde ud og komme og besøge? Nej, jeg kunne slet ikke holde ud at være der, for det var bare mere og mere medicin. Og hun kom længere og længere væk fra mig, eller der var ikke nogen kontakt. Inger var tavs i mange perioder. Så, Altså, når Inger selv siger zombie, så er det noget, du godt vil skrive under på? Meget. Ja. Ordet zombie passer rigtig fint. Ja. Og hvad vil det sige, altså? At være zombie? Jamen, Altså, det er der var slet ingen Der aktivitet? er ingen aktivitet. Det er fuldstændig lukket ned, det hele. Ja. Du fortalte mig faktisk noget med, når I går i svømmehallen, hvordan det var. Ja, i dag kan Inger jo sagtens gøre 3 ting på én gang, men dengang kunne hun bare stå med ting, og så skulle man jo nærmest guide hende til at gøre tingene. Det var sådan meget apatisk. Intet liv. Bare nogle bevægelser, hvis man skal sådan prøve at gøre et billede på det. Hvad var din diagnose? Skizofren paranoid. Hvor jeg hørte stemmer, og det var meget destruktive stemmer, der gjorde, at jeg for eksempel fik sonde i perioder, fordi at mine stemmer sagde, at jeg måtte ikke spise, og jeg måtte ikke drikke. Og det lader man være med, så når en stemmer siger det? Det kan man simpelthen ikke. Nej. Altså, jeg kunne ikke. Jeg var i stemmernes vold. Ja. Så du blev tvangsfodret i virkeligheden, eller sondemadet? Jeg blev sondemadet, ja. Så du gik rundt der på sådan et socialpsykiatrisk tilbud med en sonde i næsen? Ja. Og synes egentlig, at det var det? Ja. Reflekterede du over, om dit liv det skulle blive det?
Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Nej. Nej. Der var lukket ned. Ja. Men det ved jeg, det har du gjort hele tiden, Lonnie. Jeg har altid haft lyst til at hjælpe Inger, og hver gang jeg har fået lært noget nyt værktøj, nu arbejder jeg med nogle værktøjer med akupunktur og sådan noget. Og vi Ja, har du er jo også, en alternativ behandler, ja, kalder det er jo man det, jeg vel, er. ikke? Ja, ja. Og hver gang jeg har oplevet noget nyt og været på kursus, uddannelse i noget, så har Inger altid været det, som jeg skulle afprøve det på. For tænk nu, hvis hun kunne mirakuløst blive rask. Ja. Og vi har også givet forskellige ting uden held. Det var ligesom at tisse i bukserne, de gik hurtigt over, og så var vi tilbage ved 0 igen. Og så kommer der så her i 2010, hvor jeg læser om metasundhed, metamedicin hed det også. Og så tænkte jeg, det her, det skal jeg lære. Og så gik jeg i gang, og så blev jeg efterfølgende tankefeltterapeut. Og de 2 værktøjer sammen med en anden, noget zoneterapi, noget traumaforløsende zoneterapi, det har gjort, at vi kom fra start af, og vi kommer rigtig, rigtig langt, og at Inger er kommet, kan jeg sige, ud i lyset. Ja. Hvordan, altså da Lonnie kom med endnu nogle ting, hun skulle prøve af på dig, hvad tænkte du egentlig om det? Ja, jeg kan da altid prøve. Det kunne ikke blive værre. Det kunne ikke blive værre, nej. Det var lidt sådan din holdning til det. Det var det. Men var du motiveret for det, eller var det sådan lidt resignerende? Jamen, det kan vi da altid prøve-agtigt. Jeg tror, det var begge dele. Ja. Ja. Ja, du var så langt ude på det tidspunkt, at det ved jeg ikke, om du overhovedet havde nogen mening, at du blev bare fuldt. Ja. Men Lonnie, du har jo selv en fortid i psykiatrien, faktisk. Ja, jeg startede som plejeelev for 37 år siden, da jeg var 18 år gammel. Der begyndte jeg at hælde piller op til psykisk syge mennesker. Ja. Men det det, har jeg prøvet. det fandt du så ud af, at det var ikke lige det, du ville? Eller? Jeg har været udbrændt usædvanligt mange gange inden for det system, og jeg synes ikke, at jeg har gjort en væsentlig stor forskel i de mange år, hvis vi lige skal ind på det, fordi jeg synes jo bare, at jeg har serveret kaffe og været en skulder, folk kunne græde op af, og jeg synes ikke, der har sket de store ting. Nej. Så du valgte så at blive alternativ behandler? Ja, det gjorde jeg så for 24 år og sådan nogle siden. ting, ikke også? Ja. Ja. Men det her spændende nye noget, du støder på, Yes. som jo viser sig i hvert fald at virke for jer 2 og for Inger. Prøv at forklare lidt mere om, hvad er det? Altså det første værktøj, det er det, der hedder tankefeltterapi. Og hvad er det? Det er sådan en fysisk terapiform, hvor man banker og tapper på forskellige steder på folks krop, og hver punkt er et akupunkturpunkt, og det har alle folk jo hørt om. Men de punkter, vi bruger, er traumeforløsende, sådan så vi kan forløse vrede, vi kan forløse sorg, vi kan forløse alle former for følelser, vi sidder fast i. Vi har jo alle sammen nogle følelser, vi går ud af, det er de frie følelser, og så har vi nogle følelser, hvor vi sidder fast i dem. Jalousi, vrede, you name it. Og der løsner vi folks stress, den fastlåste tilstand, så de kan bevæge sig igen. Altså, det lyder på en måde meget logisk, men også sådan lidt hokus pokus, så banker man nogle steder. Og Ja. hvad er det, man gør? Altså, men man skal jo finde ud af, hvor man skal banke henne først, og hvad der ligesom er gået forud. Ja, og det er noget, som alle folk kan lære, og det er det, der er så dejligt ved tankefeltterapi, at man kan få en terapeut til at vise sig det, man kan finde det på nettet, alle kan komme i besiddelse af det og lære at bruge det i løbet af no time. Så det er jo fantastisk. Ja. Så det er jo et rigtig godt budskab. Hvis man så finder en tankefeltterapeut, som også er uddannet som metasundhedscoach. Og det er du? Ja, det som sidste år hed metamedicin, det som i 80'erne hed ny medicin, som er bygget på tyske lægelige studier. Med masser af hjerneskanninger og 31.000 mennesker, der er interviewet. Det er god videnskabelig forskning, det bygger på. Og simpelt, der er det bare urbiologi. Det er sådan, som vi alle sammen er skabt, uanset om du er en kat, eller en plante, eller en menneske, så er du skabt på den måde. Så det handler om, at man kan komme i situationer, hvor man får et chok. Der kan være noget, der er for overvældende, der kan være noget, der er en gammel overbevisning. Du er ikke god nok. De situationer, der hopper man ud af sin krop, man er påvirket af det, man er låst fast i fortidens spøgelser, fortidens slag i hovedet, kan man sige, følelsesmæssige nedslag. Og det der, når man er metasundhedscoach, så ved man, hvor det er, man skal hen og lede. Man ved, hvad det er for nogle indhold. Uanset om det er psoriasis eller angst, depression, psykose, så har du lært, hvad du skal kigge efter. Og det er det, vi gjorde sammen. Og det blev I simpelthen enige om, at det skulle I prøve. Ja. Hvordan startede I? Jamen, vi startede med, at jeg kom hjem til Lonnie, og jeg fik behandling. Og på det tidspunkt, der fik jeg sondemad. Og efter, at jeg havde været til den første behandling, der
kom jeg af med sonden og kunne spise igen. Altså, det lyder jo umiddelbart sådan lidt hokus pokus. Ja. Det er klart. Hvad var det, I gjorde? Jamen, jeg bankede tankefeltterapi. Jeg tappede lige så blidt på Ingers punkter, som en tankefeltterapi den omhandler. Og så i kraft af, at jeg vidste, hvor vi skulle lede, og Inger ligger og slapper af, så begynder vi at finde de her følelser. Og så med nogle traumeforløsende teknikker, så får vi forløst dem. Og den første gang, der rodede vi lidt rundt i din barndom, sådan cirka 3-årsalderen. Ja, for jeg skal sige, det handler vel også om at finde tilbage til nogle ting i ens liv, ikke? Ja. Ja, men kroppen, den kobler sig på. Og det her, det lyder virkelig weird, men kroppen, den kobler sig på, sådan så når man ligger og får behandlingen, så ved man da godt, at man var 3-4 år, og man stod i den og den situation. Og pludselig kan man også mærke, hvor ked af det man var, eller hvor forskrækket man blev, eller hvad det var for noget, man... Oplevede du også det, Inger? Ja, Ja. det gjorde jeg. Og så går man ind og arbejder med det? Så når man accepterer den følelse, det er, så forsvinder den låsning. For eksempel Inger, der er blevet holdt fast i angst. Så angsten, den var allerede meget, meget aftagende efter første behandling. Og det er fordi, at vi har formået at komme derhen og skrue ned for den, komme ind og acceptere følelsen. Og når kroppen accepterer følelsen, så fordufter den. Så sidder man ikke fast i det spøgelse længere. Det er en fastlåst følelse. Det lyder jo helt utroligt, det her. Det er fantastisk. Altså, jeg synes jo, den viden, vi har i dag, det er jo ligesom da Copernicus han opdagede, at jorden den var rund og ikke flad. Ja. Det er helt fantastisk. Men du bruger det til rigtig mange ting. Jeg bruger det dagligt, hvis der er mennesker, der har brug for min hjælp. Troede du selv på det, Inger? Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde du overhovedet ikke, Nej, eller hvad? jeg tænkte, jamen okay, det er en af Lonnies påhit, lad mig da prøve det. Ja. Og så viste det sig faktisk efter 5 behandlinger, at jeg havde, hvad var det, 20%? Du udtaler, at du havde 20% tilbage i den rygsæk, vi sådan måler. Ja. Det vil sige, at du havde det væsentligt bedre? Ja, meget bedre. Sådan sagt på almindelig dansk. Ja. Og hvad betød det? Altså, hvordan mærkede du det? Jamen, jeg blev mere klar. Ja. Jeg kunne pludselig tænke igen. Ja. Men du fik stadigvæk medicin? Ja, det får jeg og det stadigvæk. gør du stadigvæk også, ja. For det er jo ikke noget, sådan, I bare er sprunget ud i og sagt, nu dropper jeg al medicin og går ned til Lonnie, og så banker hun på mig. Din psykiater er jo ind over de her ting. Jeg tør ikke andet, fordi man hører tit om, at folk de bliver syge igen. Så jeg tager det stille og roligt og kommer ud af det. Ja. Så du trapper ud af medicinen nu. Ja. Men hvad siger din psykiater til det, der er sket med dig? Jamen, de ved ikke, hvad de skal sige. Siger de det simpelthen, at de ikke ved, hvad de skal sige? Ja, Ja. gør det faktisk. Men de kan vel godt se, at du har fået det bedre? Jo, det kan de. Altså det synlige bevis er jo også, at du bor faktisk slet ikke på det sted mere, hvor du ligesom var dømt til at blive, kan man sige. Nej, jeg flyttede i november sammen med min kæreste i et lille hus. Og I klarer jer selv der? Ja. Det havde du jo ikke troet selv? Overhovedet ikke. Nej. Havde du troet det, Lonnie? Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro. Nej. Jeg blev så overrasket over, at Inger kom og sagde, eller jeg kunne se, at sonden var væk, og at hun sagde, at vi havde skruet ned for hendes angst. For jeg var jo lige startet, jeg var ikke engang uddannet der på det tidspunkt, helt færdig. Så du var sådan set bare prøvekanin, kan man sige. Ja. Så jeg blev meget overrasket. Men hvad tænker du om det i dag? Altså, hvilke tanker gør du dig om de mange, mange år i dit liv, der har været sådan? Altså, jeg har reflekteret over det her for nylig, hvor jeg ligesom har fået en øjenåbner for de pårørende, at det må have været frygteligt at stå ved siden af og se mig have det sådan. Det har du aldrig tænkt over før? Overhovedet ikke. Hvordan ser din hverdag ud i dag? Hvad kan du i dag? Jamen, jeg kan jo det hele. Jeg fører et ganske normalt liv, og sammen med min kæreste, og har nogle aktiviteter, jeg går til, og det fungerer. Du går til noget hver eneste dag? Ja. Ja. Men hvad så med det her behandling? Bliver man ved med det, eller hvad? Vi har ikke behandlet i lang tid. Nej. Og der har været lange, lange perioder, for vi går jo og venter på, at medicinen også ligesom følger med. Ja. Og da vi havde fjernet 80% af Ingers målestok, 80%, og der kun var 20% tilbage, der gik der alligevel et par måneder, før medicinen begyndte sådan at komme væk fra Inger, så hun kunne reflektere videre i behandlingen. For det var derfor, vi stoppede. Det var fordi, der var ikke noget bevægelse i det. Vi kunne ligesom ikke komme videre, fordi der var alle de her låg på, som jeg kalder det. Ja. Men Inger får stadigvæk medicin. Ja. Og hvad tænker du om det?
Nu er Inger så dygtig til hver evig eneste dag at banke og drikke vand og sige nej. Og altså, pas på ikke at blive for stresset. Det er jo den der terapiplan, vi har lavet for hende. Det er de 3 ting. Vand og nej tak, eller det kan jeg ikke. Og så at hun banker dagligt. Jeg tror sagtens, vi kan komme meget, meget, meget længere. Men jeg synes også, at vi har god tid til at vente på, at medicinmændene de kommer mere på banen. Ja. Så vi Tager det gør det i stille og små roligt. skridt. Men du er stadig inde i systemet som sådan? Ja, det er jeg. Og går du stadig til psykolog også? Og sådan Nej, noget, eller? ikke til psykolog. Det er ude nu? Det er ude nu, ja. Det er kun psykiater nu. Ja. Og det er cirka hver 5. uge, hvor jeg så får taget af medicin hver gang. Hver eneste gang får du taget af? Og målet er at komme helt ud af det, eller hvordan? Det er det. Tror du selv på det? Ja. Det gør du? Ja. Er det sådan, du skal ud og have arbejde og sådan nogle ting igen lige frem, eller hvad? Det har jeg ikke taget stilling til endnu. Nej, nu handler det bare om at få det bedre. Ja. Men du har jo også en god støtte på det sted, du boede. Ja. Det personale, og du har en god opbakning. Ja, at der kan du stadigvæk komme og få god råd og sådan nogle ting, eller? Okay. Ja. Vi skal høre lidt mere om det her, hvad det er, det kan, det her. Det er jo lidt svært at forstå, ikke? Jamen, hvad kan det ikke, siger jeg. Det kan jo rigtig meget. Det er jo lige meget, om det er psoriasis eller piskesmæld, eller om du har ondt i knæet eller ondt i nakken, så er det bare et spørgsmål om, at den her... Og jeg har jo mange dygtige kollegaer ude i Danmark. Det er jo ikke kun mig, der sidder her og kan det her. Det er jo en uddannelse, man kan tage, og den er jo ikke særlig svær. Så det ligger lige til højre benet. Folk, der arbejder med mennesker, lærer noget om metasundhed og tankefældterapi. Men tror du er fast overbevist om, at det er det her, der har hjulpet Inger? Ingen tvivl. Vi har før givet zoneterapi, det var jeg inde på før. Vi har givet akupunktur for angst, og vi kom ingen vegne overhovedet. Så ja, ingen tvivl. Metasundheden, urbiologi, som det er jo 2-3 milliarder år. Og så kan man også sidde som skeptiker og tænke, jamen var det måske sket alligevel? Eller hvad tror du selv, Inger? Nej, det tror jeg ikke. Det tror du alligevel ikke? Det gør jeg ikke. Nej, ingen tvivl. Kan man godt blive behandlet af sin veninde, tænker jeg? Ja, Lonnie, hun er professionel. Det er hun. Så det har ikke været mærkeligt at blande de ting sammen? Ingen problem. Det har været så naturligt. Ja, det har det. Hvis jeg lærte noget, så skulle vi prøve det på Inger. Altså, det er jo min gamle drøm, det var, at Inger kunne få det godt igen, at børnene kunne få deres mor tilbage, at jeg kunne få min veninde tilbage. Ja. Det er rimelig hårdt. Og det er jo også... Men jeg ved, hvorfor I overhovedet ønsker at fortælle det her? Altså, I vil gerne fortælle den her historie. Jamen, det er for at give alle de andre håb. Alle dem, som sidder, alle de pårørende, som sidder. Og så også at skynde sig igen og understrege og fortælle, at det er noget, alle kan gøre på sig selv. Ja. Det er noget, man kan... Jamen, hvis man kan løfte armen og gøre sådan, så kan alle behandle sig selv med tankefældterapi, eller de kan få deres nærmeste til det. Og så er det lige meget, om du har Alzheimer, eller psoriasis, eller du er angst, eller du bare har en bullen store tå, eller går og er sur. Men der er vel ingen garanti for, at det virker? Altså, man skal vel være motiveret og tro på det, og det er måske også... Det er altid rigtig, rigtig godt at have tillid til det, man gør. Fordi vores egen selvhelbredende kræfter kan jo rent faktisk flytte op til 80%. Og dem skal man da fremelske, så man skal tale pænt til sine kunder, eller møde dem der, hvor de er. Og ellers skal man finde en anden behandler, og det er jo ikke alle, der skal behandles hos mig eller hos fru Jensen. Så man skal have det godt med dem, og så kan man jo vække 80% af placeboeffekten. Ja. Og budskabet er også, at ikke at give op. Havde du givet op? Jeg tænkte ikke på det. Nej. Det gjorde jeg ikke. Altså, dagene, det gik bare. Hvordan var sådan en hverdag for dig, mens du var i det her... Jamen, det var et sort hul. Ja. Der var ingen tankevirksomhed. Det var bare... Den ene dag gik efter den anden. Hvad lavede du? Ikke noget. Ingenting? Nej. Altså, der er ikke nogen tilbud til en, når man er i sådan en situation? Jo, det er der, men jeg havde det så dårligt, at det kunne jeg ikke rigtig bruge til noget. Så du sad bare i din lejlighed der og... Ja, drak noget kaffe og... og gik ind til naboen? Og gik ind til naboen, ja. Ja. Hvad med dine børn? Har du fået god kontakt til dem igen så og sådan noget? Ja, det synes jeg har. Ja. Men det må jo være barsk, at der ligesom er 10 år af ens liv, der bare sådan er mere eller mindre forsvundet. Det er ikke rart.
Og jeg kan godt mærke, at jeg mangler nogle ord sammen med mine børn. Men altså, det er nogle gode børn, jeg har, så de tager det, som det kommer. Ja. Der er nogen, der har passet på dem. Ja, det er der. Men du fortalte mig også, Lonnie, at der er mange ting, Inger slet ikke kan huske. Ja, der er nogle fester, du ikke kan huske, og nogle fødselsdage og sådan noget. Der er nogle sorte huller. Ja. Men det kan vi friske op nu. Og Inger er også rigtig godt i gang med at få kontakt med hendes følelser, og kan mærke, når hun har sorg eller glæde, og er sur eller skuffet, og det er jo også Det er jo det at så være en dejligt. del af livet. Ja. Altså, det er nogle ting, du ikke har mærket i alle de år der. Ja, det er det. Ja. De der stemmer, altså er det så fuldstændig virkeligt, at man bare lever med dem? Ja, Så det jeg er bliver lidt nysgerrig efter. Det er ligesom at have en sang på hjernen. Altså, det knurrer op i hovedet hele tiden. Og man tør simpelthen ikke trods dem. Jeg gjorde ikke. Så hvis de sagde, at du ikke skulle spise, så... Så spiste jeg ikke. Nej. Hvad kunne de ellers finde på at sige? Ja, jeg skulle trække en plastikpose over hovedet. Gå ud foran en bil. Alle negative ting, som er destruktive. Hvad tænker du egentlig om det psykiatriske system, som det er? Er du bitter, eller er du... Hvad tænker du om det? Nej, jeg er ikke bitter. Men jeg kan se, at der er nogle mangler. Det, at man giver folk medicin, og så bare hælder på og hælder på og hælder på. Jeg troede, at de kunne hjælpe mig. At jeg... Ja. Altså, du var overbevist om, at de ville gøre dig rask, eller hvad? Ja, det var jeg. Ja. Det var du hele tiden? Ja, det var jeg. Jeg troede på det. Ja. Hvornår gik det op for dig, at det ikke ville ske? Det ved jeg ikke. Nej, der er virkelig et hul der. Ja, det er der. Ja. Ja. Hvad tænkte du undervejs der? Det er jo igen afmagten. Jeg tog bare hænderne op til hovedet og tænkte, hvornår stopper det her? Stopper det nogensinde? Indtil den dag, hvor jeg holdt op. Godt, videre med det. Og så gik det den anden vej. Jeg tror ikke, jeg tillægger det ikke så meget, fordi det var dengang. Nu er vi her, ude i lyset og på vej og blevet klogere og overbeviste. Men har du ikke haft nogle betænkeligheder ved det her? For altså, det er vel også farligt at lege med sådan noget, ikke? Nej, overhovedet ikke. Det har du ikke? Nej, fordi de første 5 behandlinger, jeg giver Inger, og Inger, der ligger på min brik, så har det godt, der fjerner vi 80% af hendes symptomer, hendes sygdomsmængde, uden at der er flyttet noget som helst medicin. Det kan jeg ikke blive bange for. Altså, så længe hun får medicinen. Hun har altså. fået... Men du vil vel heller ikke sige, nu skal du bare droppe al medicinen og komme ned til mig? Aldrig. Tværtimod, vi skal have... De mennesker, som har ordineret medicinen, de skal være med på sidelinjen. Det er et samarbejde, og det har det også været her. Inger har taget sit ansvar, og psykiateren, jeg synes, at de er for langsomme, men det er jo min holdning. Den står jeg selv inden for. Men nej, det har været sådan en rigtig fint opbakning hele vejen rundt. Men har du været i kontakt med Ingers psykiater Nej. også? Det har du ikke? Nej, det har Inger er det fuldstændig anerkendt i det klaret sig. system, det her? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke spurgt dem. Men jo, det ved jeg faktisk godt, når jeg tænker mig om, fordi de har jo uddannet noget personale efterfølgende. De har jo uddannet en medarbejder i både tankefeltterapi og metasundhed. Altså, så ja, På Kærvang. ja, det har der, de. hvor det sted, hvor du boede simpelthen. Så de har blåstemplet det. Kan jeg vide, om det er på grund af dig, de har gjort det? Det var i hvert fald efter, Ja. at du havde fået hjælp. Ja. Er du taknemmelig i dag, eller hvad? Ja, det er jeg. Jeg takker simpelthen hver eneste dag, for jeg har det godt. Er du bange for at falde tilbage? Nej. Det er du ikke mere? Nej, det er jeg ikke. Var du det i en periode, eller hvordan? Ja, det var jeg. Men ikke mere i dag. Du tror simpelthen på, at det er... At det er tankefeltterapien og metamedicinen, der hjælper. Ja, og at du er ude af det. Ja. Altså, at du er på vej mod at blive rask. Ja, det er jeg. Når nu man har spillet så mange år, hvad skal man så indhente? Tænker man ikke over det? Jeg skal indhente noget tid sammen med mine børn. Jeg skal have, at de føler sig trygge ved, at jeg har det godt i dag. Det er sådan. At de må jo have oplevet nogle grimme situationer, hvor de ikke har vidst, hvordan deres mor har haft det. Ja. Hvordan har det været at håndtere det? Det har du jo ligesom også stået med, Lonnie. Med et af børnene. Ja. Et af børnene. Ingers søn boede hos mig et par år, hos mig og min familie,
Og det, jamen, der ikke lukkede Inger ude, men der var Inger faktisk ret isoleret fra os, fordi at hun havde det så dårligt, at vi kunne ikke bare sådan komme hele tiden, eller komme uventet, eller det var rimelig hårdt at se på og være en del af. Så Inger kom på besøg hos os til fødselsdage. Men kan ikke rigtig huske det? Nej, ikke det hele. Nej. Ikke det hele. Men det har været en barsk omgang. Hvad har det betydet for jeres venskab i dag? Jamen, det ved jeg ikke, hvordan... Altså, det er i hvert fald blevet rigtig, rigtig meget tættere og meget mere dyrebart, og der er en kæmpe taknemmelighed for os begge to. Ja. Ja. Og I er ikke behandler og patient, I er stadigvæk veninder? Ja. Vi er veninder. Ja, først og fremmest. Ja. Men vi er begyndt at gøre ting sammen, og det er jo fantastisk at få Inger tilbage på banen. At vi kan grine, og vi kan danse og synge, og vi kan svømme sammen, som vi gør hver tirsdag. Ja. Og vi kan udveksle vores børns modningsprocesser, hvad de laver. Og jamen, det er jo vidunderligt at gøre sammen, og kan reflektere på det. Det er det bedste. Hvad tænker du, Inger? Bliver det sådan et taknemmelighedsforhold, eller... Nej, det er et almindeligt venindeforhold. Ja. Jeg vil ikke sige, at jeg går og er taknemmelig hele tiden over for det. Nej. Men Lonnie er sikkert mindst lige så glad som dig, kunne jeg forestille mig. Ja, det er helt sikkert. Ja. Men det er rigtig vigtigt at få det her ud, fordi I siger, at der er altid et eller andet, man kan... Spred håb. Der er mange pårørende. Jeg ser da tit syge og pårørende i fjernsynet, som har det elendigt. Jeg så lige en dame med Alzheimer i går i fjernsynet, og jeg kunne da tænke mig at ringe til hendes mand og sige, nu skal du høre, du kan selv lære det her. Og så må man selv finde ud af, hvad det er, der ligesom er det rigtige for en. Ja. I skal i hvert fald have mange tak, fordi I kom her og fortalte jeres historie. Selv tak. Selv tak. Tak fordi vi måtte.